hvad skal vi lave? Det ved jeg ikke. Så vi kan ikke køre bil derhjemme, og vi ved ikke, hvordan man kører med en bil. Ja, vi ved ikke, hvordan man kører bil. Men det er lidt creepy, der er bare fint. Jeg ved godt, hvordan lidt, men... Hej. Hej, okay. Okay, jeg synes bare, det her er lidt creepy. Vi må så gå ud igen med det her. Ja, det er fucking creepy. Kom igen. Kom igen. Hvad? Hvad i... Skidt. Okay, Roman. Giv dig 100 bucks, hvis du rører den der. Ja. Jeg giver dig en handshake, hvis du rører den her. Hvad er det? Det ved jeg ikke, bare rører den her. Går det ondt? Nej. Min, er det brændhælder? Nej, det er ikke brændhælder. Jeg har rørt det, det er ikke en brønd. Ja, jeg har set det. Jeg laver video. Hvad er det? Jeg kan ikke se min far. Jeg kan se min far, han står der. Det er mærkeligt, han. Han står der. Roman? Der. Ja. Ja, det her er lidt en sej sted, og det her er lidt creepy. Slags. Prøv at vise din telefon til mig. Bare vis mit lavt. Bare vis den skærmen og telefonen. Okay, Vis det. Bare vis det. Bare jeg viser det også. Nej, i en anden skærme. Okay, så husk nu at subscribe til kanalen, hvis jeg har lige lavet videoer. Så subscribe til min kanal nu. Stefan Lagerborg. Subscribe nu.